Godmorgen og velkommen til dette webinar omkring Pocket. Mit navn er Marianne Antoniussen, og jeg sidder i vores Customer Experience afdeling, hvor at jeg varetager alt omkring vores eksisterende kunder. Igennem dette webinar vil jeg være til rådighed på chatten, men I er naturligvis også altid velkommen til at sende mig en e-mail, hvis I har nogle spørgsmål til det, jeg har gennemgået, eller har behov for en nærmere uddybning. Agendaen for dagens webinar er, at vi kigger på, hvilke devices man faktisk kan arbejde med Pocket på. Så vil jeg komme lidt ind på, hvad er det for nogle indstillinger og opsætninger, som der vil være en rigtig god idé at få lavet på sin Pocket, inden man går i gang med at bruge den. Og så vil jeg ellers fokusere på det her med, når vi ligger på landevejen. Hvad er det, vi så kan bruge Pocket til? Hvordan kan den hjælpe mig, når jeg sidder i min bil med diverse opgaver ud mod vores kunder? De devices, som man kan bruge Pocket på, er blandt andet mobiltelefonen, men vi kan også gå ind og så bruge Pocket på en tablet. Det er den samme app, som bliver brugt på begge devices. Det vil sige, at sidder jeg med min mobiltelefon og går i App Store, søger på SuperOffice, så finder den SuperOffice Pocket-appen. Og det samme er gældende, hvis jeg gør det på tablet. På tablet er der jo en lidt større skærm at arbejde med, og det betyder, at Pocket ser en lille smule anderledes ud, end den Pocket, som man oplever på sin mobiltelefon. På tableten har man lavet det sådan, at den åbner et billede ved siden af, i stedet for at den åbner et billede oven i det eksisterende billede, som den gør på biltelefonen. Så det vil sige, ligesom det eksempel, jeg har her, at klikker jeg på en aktivitet, som jeg har i min Pocket To-Do-liste, så åbner den billedet af aktiviteten ved siden af. På min telefon vil den åbne billedet oveni. Når du har hentet Pocket på dit device, og du er i tvivl om du egentlig har den nødvendige adgang eller licens til Pocket, så har du mulighed for at undersøge nogle ting selv. Hvis din virksomhed har valgt, at I skal arbejde med SuperOffice på online, så vil du helt automatisk have en licens til Pocket. Den måde, som du kan finde ud af, om du har SuperOffice online, er, at du på din PC eller din Mac logger ind via browseren til SuperOffice, som du normalt gør. Og der vil du kunne se, at der står CRM online, som jeg har vist her. Hvis jeres virksomhed har valgt, at I har jeres SuperOffice til at ligge på egen server, så vil du på det login-billede, som du er vant til at gå til for at arbejde med SuperOffice, kunne se, at der står log på SuperOffice CRM. Det er ikke 100% sikkert, at du så har en licens til Pocket. Derfor vil jeg anbefale, at du kontakter din administrator for at høre, om du eventuelt kan få en adgang til Pocket, eller måske allerede har den. Når vi har hentet Pocket ned via App Store, og vi har tjekket, om vi har den her nødvendige adgang og licens til Pocket, jamen så aktiverer og starter vi vores app. Det første, vi bliver mødt af, er, at vi skal fortælle, hvilken installation vi egentlig har. Og her vil den igen vide noget om, er det en CRM online, altså en SuperOffice online, så klikker du på CRM online. Er det en SuperOffice, som ligger på jeres egen server, så tager du den, der hedder SuperOffice CRM. Hvis SuperOffice ligger på egen server, så har du også helt sikkert behov for lidt hjælp fra jeres administrator, fordi der er der nogle oplysninger, du skal kende omkring serveren, før at du kan komme i gang med Pocket. Når vi har fået installeret Pocket, så er det første billede, den starter op med, det er sådan set det her billede. Pocket er bygget op på den måde, at den har en navigator, helt på samme måde som den, I kender fra PC-brugen. Ude i denne navigator, der er der nogle forskellige ikoner, alt efter om man vil ind på dagbog, eller man vil ind på firmakort, udvalg, projekter, indkaldelser osv.
Jeg vil anbefale, inden at I går i gang med at bruge den, så går vi lige ind og sætter nogle indstillinger op for, hvordan Pocket egentlig skal opføre sig, når I sidder og arbejder med den. Vi starter med at gå helt ned i bunden af navigatoren, hvor der er den her indstillingsknap. Og når vi kommer ind under indstillinger, så får vi nogle forskellige muligheder. Vi kan blandt andet vælge sprog. Så hvis det nu er, at den starter op på engelsk, så kan man altså her gå ind og så vælge at sætte sprog til dansk. Den næste, jeg vil kigge på, er omkring meddelelser. Det er også det, som man ligesom kender som begrebet påmindelser eller notifikationer. Når vi har booket et møde i vores kalender, så er der mulighed for, at den kan gå ind og give en notifikation på, at nu skal du faktisk have et møde om ikke så længe. Det kan være irriterende, at den måske gør det på alle aktiviteter, så her har I selv mulighed for at gå ind og påvirke, hvornår skal de her notifikationer komme, og hvor lang tid før. Hvis der er nogle bestemte aktivitetstyper, som I vil have, den ikke skal sende notifikationer på, så har man altså også mulighed for at gå ind og tilføje nogle undtagelser her. Derudover så er der faktisk også mulighed for at sende en e-mail inden for Pocket. Det er vigtigt at sige, at det er ikke en e-mail-klient, du sidder og arbejder i. Så hvis man sender en e-mail inden for Pocket af, så er det simpelthen en hurtig e-mail-besked, som man lige vil have afsted. Altså ikke en større korrespondance, e-mail-korrespondance imellem dig og så en kunde. Der skal du stadigvæk bruge din e-mail-klient på din PC og dermed din arkiveringsform over mod SuperOffice, som I alle sammen helt sikkert kender. I har mulighed for at opsætte her, om den skal arkivere e-mailen, når I sender den her inden for Pocket, og så kan man faktisk også sætte en signatur op, hvis der er behov for det. En anden ting, som der også kan være behov for at bruge, det er afsendelser af sms'er. Vi sidder i bilen og kommer til at holde i en kø, så det kunne måske være rigtig rart, at man lige sender en sms til kunden, om jeg er 10 minutter forsinket. Her der kan du gå ind og sætte, hvilken signatur du vil have på, når du sender en sms. Det er også vigtigt at sige, at sms'er bliver ikke arkiveret i SuperOffice, så det er jo altså sådan en hurtig besked, der lige skal afsted om, at forsinkelser og hvad det nu ellers måtte være. Når vi ligger derude på landevejen, kan vi have behov for at kigge lidt nærmere i vores kalenderbookinger. Vi har nogle forskellige views i dagbogen i Pocket. Den første visning er en listevisning over alle de aftaler, jeg har planlagt frem i tiden. Jeg har også en oversigt over alle de aktiviteter, som jeg havde en plan om, jeg skulle nå, men desværre ikke har nået til tiden. Aktiviteter, der ikke er nået til tiden, vil være markeret herinde som røde. Så har jeg også en dagsoversigt, en ugeoversigt og en månedsoversigt. I månedsoversigten kan vi se, at der er nogle blå streger under nogle af datoerne. Det indikerer, at jeg har nogle bookinger på disse datoer, og at jeg, hvor meget jeg egentlig er booket op, om den er fyldt helt ud eller halvt ud, eller måske slet ikke fyldt ud. Hvis jeg vil ind og kigge lidt nærmere på, hvor jeg skal hen i dag, og hvad det er for et kundemøde, som jeg skal ud og have, vil jeg vende tilbage til min dagskalender. I min dagskalender vil jeg klikke på selve mødet, og der kan jeg jo så se nogle informationer omkring aktivitetstype. Jeg kan se, hvem jeg skal ud og besøge, og når jeg kommer over på den person, jeg skal ud og besøge, får jeg nogle forskellige muligheder. Det kunne være, at jeg har behov for lidt navigationshjælp ud til kunden. Ja, så vil den egentlig hente den navigation, som jeg har på min telefon, og ud fra den adresse, som der står på personen, vil den vise mig vej. Hvis jeg får behov for at ringe til kunden undervejs, så er der også mulighed for det her fra selve personkortet. Her vil den slå op på alle de telefonnumre, som der er registreret på personen, så jeg kan vælge, om jeg skal ringe mobil eller til hovednummeret. Hvis jeg ønsker at logge det telefonkald, jeg er ved at foretage, så kan jeg også slå til her, at den altså skal oprette en aktivitet i SuperOffice på, at jeg har ringet ud til kunden. Personkortet kan jeg også være med til at beslutte, hvilke felter der skal vises. Der er altså nogle enkelte felter, som jeg kan vælge til og fra. Det gør jeg ved at gå over og markere det her lille tandhjul, og der vil jeg så kan se, at der er fire felter, som jeg kan råde over, om de skal vises på kortet eller ej.
På mit personkort har jeg valgt, at der skal vises e-mail og telefon, men ønskede jeg eksempelvis, at chat skulle vises, så kunne jeg bare slå det til her. Når vi har været ude og besøge en kunde, er der en lille feature, som er super smart på vores Pocket. Man har mulighed for at oprette en aftale på baggrund af en eksisterende aktivitet. Det vil sige, at jeg har et møde i min kalender på, at jeg skal ud og holde et møde med Kjell Petersen. Og vi beslutter på vores møde, at jeg skal komme og besøge ham igen om en 14-dages tid. På baggrund af den aktivitet, som jeg allerede har i min kalender, har jeg mulighed for at oprette en ny. Der er gemmer sig en lille feature, der hedder oprettelse af en aktivitet baseret på en eksisterende. Vælger jeg den funktion, så åbner den simpelthen en ny aktivitet, hvor den har kopieret både aktivitetstype, dato og hvad der står i min tekst, og de personer, som jeg har afholdt mødet med ind i den nye. Jeg har nu mulighed for at ændre datoen til den dato, hvor vi får planlagt, at jeg skal komme og besøge ham. Og derudover, så kan jeg selvfølgelig også ændre på aktivitetstypen. Jeg kan gå ind og få tilføjet noget nyt tekst, altså hvad er det, at mødet skal handle om. Og hvis der er nogen af jer, der har set den video, som min kollega Jonas har lavet, så er der jo faktisk også en smart lille feature, når man sådan skal lægge noget tekst ind her. Og det er, at man til sin mobiltelefon kan diktere, hvad der skal stå herinde i den her aktivitet, så det er det, den skriver. Så har jeg også mulighed for at tilføje flere personer til den her aktivitet. Det kan være, at det ikke kun er Kjell Petersen, som jeg skal afholde mødet med, men for eksempel en anden kontaktperson ude i virksomheden. Så der har jeg så mulighed for at tilføje flere mødedeltagere. Og der er der kommet en smart feature, at man kan gå over, og så kan man simpelthen fokusere på lige præcis den her kontakt, som hedder Assentoft Undervognscenter. Og så kigger den kun på de kontaktpersoner, som der er oprettet på den kontakt. Det vil sige, at jeg får ikke alle mulige andre kontaktpersoner at vælge imellem, men kun dem, der er relevant for den her virksomhed. Jeg vælger de personer, som der skal med til det her møde, og over på aktiviteten kommer der nu til at stå et antal af deltagere, så jeg kan se, jamen vi bliver faktisk 3 til det her møde. Herefter kan jeg så gå ind og så gemme min aktivitet. Hvis vi prøver at hoppe tilbage til to-do-listen, som vi så tidligere. I to-do-listen har vi jo de aktiviteter, som jeg har planlagt, jeg skal nå i dag. Det kan være telefonkald, som jeg skal have udført. Men det er jo også her, at jeg kan se de aktiviteter, som jeg har haft planlagt, som jeg ikke har nået, og som jeg så har mulighed for at tage en action på. Fra den her liste har jeg mulighed for at gå ind og redigere og se aktivitetens detaljer. Hvis jeg swiper til venstre, så får jeg mulighed for at vælge, om jeg vil redigere eller fuldføre den her aktivitet. Hvis jeg vælger at redigere, ja, så kommer jeg ind på selve aktiviteten og kan gå ind og se nogle flere detaljer, som jeg allerede har vist tidligere. Og jeg kan selvfølgelig også bare markere den udført eller fuldført, hvis det er sådan, at jeg egentlig er færdig med at behandle den her aktivitet. Nu synes jeg, at vi skal prøve at kigge på nogle af de andre muligheder i Pocket. Vi starter med selve personkortet. For at finde hen i personkortet, går jeg ned via min navigator til det her firma- og personområde. Det, den fokuserer på her, er nogle af de kontaktpersoner, som jeg sidst har søgt på. Det, man også kan arbejde med på både Pocket, men også i selve klienten på PC, det er jo, at man kan arbejde med favorit virksomheder og personer. Når man er ude på Pocket, kan det godt være en fordel at arbejde med den funktion, da man ikke skal sidde og søge i så mange kontaktpersoner ad gangen, hvis man fokuserer på favoritter. Den måde, du ser favoritterne på, er ved at gå ind under den her stjerne, og der vil den så kigge på, hvad er det for virksomheder og personer, som jeg har markeret som favoritter. Det er de her gule stjerner, som der findes rundt omkring i applikationen.
Her der står jeg i visningen over mine favoritter, og her kan jeg jo så se, at der ligger der nogle forskellige virksomheder og personer, som jeg har highlightet. Hvis jeg har en kontaktperson, som jeg godt kunne tænke mig at få opdateret over i min telefons kontaktbog, jamen så har der faktisk også en mulighed for det. Ind under personen, under den her lille opgaveknap, der har man mulighed for at sige føj til telefonens personer. Det vil sige, det kartotek, altså telefonkartotek, som er tilgængelig uden for Pocket, vil nu blive opdateret med alle de informationer, som der findes her på personkortet inde i SuperOffice. Jeg har også mulighed for at sende en e-mail til kontaktpersonen. Samme område, som jeg går ind for at få personen til min telefonbog, der kan jeg altså også vælge send e-mail. Der fokuserer SuperOffice så på den e-mailadresse, der ligger på personen og sætter den automatisk ind. I starten der opbyggede jeg jo en signatur, som der skulle bruges, når jeg sendte e-mail, og den kan I jo også se, den er blevet indsat her. Her der får jeg så mulighed for at skrive min e-mail. Og ligesom jeg på aktivitet også kan diktere den tekst, der nu skal skrives, så har jeg faktisk også mulighed for det, når det gælder e-mails. Når jeg trykker på send her, så vil den arkivere den e-mail, som jeg lige har skrevet inde i SuperOffice. Hvis jeg ønsker at sende en sms, altså en hurtig sms til kunden, ja, så er det sådan, at hvis der findes et telefonnummer, et mobilnummer på den her kontaktperson, jeg står på, så kan jeg vælge at gå op og trykke på den her knap, der hedder sms, og så vil den altså aktivere sms-området på min mobiltelefon, så jeg får mulighed for at sende den her sms. SMS'er bliver ikke gemt i SuperOffice, det vil sige, at der er altså ikke noget med, at man kan genfinde de her sms'er inden under aktiviteter. Når jeg er ude med min Pocket, så kan der også være behov for, at jeg skal oprette nogle kontaktpersoner. Og jeg er faktisk så heldig, at når vi snakker Pocket, så kan jeg få lidt hjælp i form af indtastninger. Jeg får mulighed for at få taget et billede af et visitkort, og så simpelthen scanne det ind til SuperOffice. Den måde, det foregår, er, at jeg går ned, og så vælger jeg at trykke ny, og der vælger jeg så den her feature, der hedder scan visitkort. Mit kamera på min telefon bliver så aktiveret, så jeg kan gå ind og tage et billede af visitkortet, og så går den simpelthen ind, og så læser den alle de linjer, der nu findes på visitkortet, og tjekker, om den her person er i min database i forvejen. Hvis ikke den finder noget match, ja, så har jeg så mulighed for at sige, at jeg vil gerne tilføje den her nye person og den virksomhed, som personen er ansat i. De informationer, som den har aflæst, vil den prøve at placere inde i de felter, som der passer bedst. Jeg har stadigvæk mulighed for at editere, så hvis det, der står i titelfeltet, ikke er korrekt, så kan jeg gå ind og fjerne det og overskrive det, hvis der også er behov for det. Vælger jeg at trykke gem til alle de her informationer omkring den her person, så bliver personen altså oprettet. Hvis min virksomhed har besluttet, at den GDPR-funktionalitet, som SuperOffice har med, at den kan sende en e-mail om, at personen nu er oprettet i SuperOffice, hvis den er slået til, ja, så vil det være sådan, at når jeg trykker gem her, så vil den feature blive aktiveret, og så vil der blive sendt en mail til personen om, at jeg nu har oprettet. Derudover er der jo også mulighed for i den mail at lægge nogle forskellige abonnementstyper ind, så jeg kan gå ind og så vælge, eller personen kan gå ind og vælge, hvilke nyhedsbreve jeg ønsker at få tilsendt osv. Når vi er på farten, er det jo også vigtigt, at vi kan få et overblik over de salg, som vi har i gang for øjeblikket. Som I kan se her i min navigator, så har jeg et 8-tal ud for selve dollartegnet. Det betyder, at jeg faktisk har 8 salg i min database, som jeg ejer af, som er overskrevet den dato, som jeg havde forventet, at jeg kunne få lukket ordren. Hvis jeg vil ind og kigge lidt nærmere på, hvad det er for salg, det egentlig drejer sig om, så går jeg sådan set her ind i den her salgsvisning. Og der går jeg så over og vælger den her klok, som også vil poppe lidt op for mig, så jeg kan se, at det er herover, jeg skal kigge lidt nærmere. Her fokuserer den så på, og der kan man også se de røde, altså de salg, som der nu er overskredne.
Jeg kan så begynde at tage aktion på disse. Det kan være, at der er behov for, at jeg skal ind og redigere lidt i dem og rykke dem frem. Men det kan jo også være, at jeg enten har fået dem solgt, eller måske har tabt den, så det er den funktion, jeg skal have opdateret. Jeg gør det, at jeg swiper simpelthen til venstre, og der går jeg så ind og så siger, at jeg vil gerne have nogle flere funktioner tilgængelige. Det, jeg får tilgængeligt der, det er så, om jeg ønsker at markere lige præcis det her salg som solgt eller tabt, eller om det fortsat skal være åbent. Hvis jeg vælger, at det fortsat skal være åbent, jamen så har jeg mulighed for at rykke det en dato frem. Udover at jeg har den her visning på de salg, som der ligesom har en overskredet dato, jamen så har jeg faktisk også en grafisk visning omkring, hvad det er for salg, jeg har kørende lige nu, og naturligvis også, hvilke salg, som jeg har valgt, der skal være foretrukne. Så det vil jeg alt sammen kunne finde ind under det her område, der hedder salg. Så er vi ved at være ved vejs ende, men inden vi lige slutter helt af, så vil jeg lige tale lidt om invitationer. Fordi jeg kan selvfølgelig også modtage en invitation til et møde, når jeg er ude på landevejen. Den måde, som jeg ser invitationer på inde i min pocket, er sådan set, at jeg har en lille klokke herude i navigatoren, hvor jeg jo så også har et total til at stå. Og går jeg herind under, så kan jeg simpelthen se de invitationer, der ligger og venter på mig. Hvis jeg vil ind og så se, hvad mødet det drejer sig om, hvad er det egentlig for et møde, jeg er indkaldt til, ja, så kan jeg klikke mig ind på selve mødet, og her får jeg så mulighed for enten at acceptere mødet eller afslå mødet. Hvis jeg vælger at afslå mit møde, så vil SuperOffice også kvittere med, hvad årsagen er til, at jeg afslår mit møde, så jeg her kan give noget feedback til indkalderen om det måske er, fordi jeg er et andet møde på det pågældende tidspunkt. Det var det sidste, jeg vil fortælle om i dag. Jeg håber, at I blev inspireret til at bruge vores pocket. Husk jer, der har online. I har allerede adgangen, så det er sådan set bare med at komme i gang. Hvis I har nogle spørgsmål, som I ikke har fået stillet her under chatten, så er I som allerede nævnt jo meget velkommen til at skrive til mig på min mailadresse. Tusind tak, fordi I kiggede med i dag. Jeg håber, at vi ses en anden gang. Rigtig god dag.